Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Ja, jeg har lige fundet ud af alle problemerne, og jeg er totalt glad for, at jeg kan begynde at lave video igen. Men desværre så er det sommerferie, jeg skal til Kroatien lige med lidt. Men der skal nok, jeg tror, der kommer en video ud i morgen, hvor jeg køber den nye Frison, som kommer i morgen. Meget. Ej, jeg gider ikke til at være lige stof, da jeg var lille. Ja, jeg vil egentlig bare fortælle jer, at det hele virker. Jeg har et nyt redigeringsprogram, ikke det der er totalt prof 1. Og ja, hvad mere skal jeg sige? Jeg er blevet ældre. Jeg er 13 nu. Og ja, som jeg også blev 12 sidste år, så blev jeg 13 her den 7. maj. Så det er ikke så længe siden. Det var sidste måned. Nej, det var ikke. Det er juli. Det var i maj. Det ved vi vist alle sammen, hvornår var. Ja, det var egentlig bare det, jeg ville fortælle. Og som I nok kan se, så er der sket rimelig meget. Rimelig meget. New horses. This. Den. God gamle Prini. Den lavede jeg en video med. Den, tror jeg. My horses. Ikke den der. Nej, det var den jeg købte på min første dag. Den. Ja. Ja. Vi skal lige have sat det ind over, fordi jeg skal jo gider ikke til at gøre det, når jeg står over. Rip mine penge. Rip mine penge. Hej pony. Så. Jamen, det var vist egentlig bare det, jeg ville fortælle. Og sådan. Ja. Hej, vi ses. Jeg håber, I kunne lide den her lille info-video. Og så håber jeg, at vi ses i mine næste videoer. Og jeg lover jer ikke lige så mærkeligt som dengang jeg var lille. Og jeg skal nok have været med at sige fuck helt vildt meget. Undskyld for den gang. Jeg mener det virkelig. Jeg var virkelig fucked up den gang. Ja, I ved det godt selv. Men når jeg så skal jeg lige sige, at dengang jeg stoppede, dengang jeg ikke kunne mere-agtigt noget, der havde jeg 40 abonnenter. 40 abonnenter. Og nu har jeg 172, tror jeg det er. Jeg er så mega taknemmelig. Tusind tak. Altså, det betyder helt vildt meget for mig. Det er bare gået simpelthen så stærkt. Men ja. Hej. Vi ses i min næste video. Elsker jer. Hej.